Danskerne er flere gange blevet kåret som verdens lykkeligste folk. Men kan det nu passe? Hvor godt kan morgenhumøret egentlig være på en grå og kold mandag? Det sætter vi på en prøve. Det tager lige et øjeblik. Vi ringer tilbage. Jeg er ved at bestille en tid hos min kiropraktor. Ja, men det er meget vigtigt det her, fordi vi er ved at lave en undersøgelse, hvor vi klarlægger folks humør, danskernes humør. Okay. Hvorfor ser du så sur og eller bitter ud? Gør jeg det? Synes du, jeg ser sur og bitter ud da? Hvorfor ser du så sur og eller bitter ud? Det er det faktisk ikke. Hvorfor ser du så sur og eller bitter ud? Jeg er ikke i dårlig humør. Jeg er bare lidt sløj. Du ser lidt tændt ud. Jeg kan se på dine arterier. Gør jeg det? Ja, ekspansion. Ja, du ser lidt spændt ud. Du virker meget ekstremt aggressiv. Synes du det? Hvad gør du for at rette op på dit dårlige humør? Det ved du ikke. Er det hver dag, du er i dårlig humør? Nej. Er det ikke det hver anden eller cirka? Cirka hver anden dag. Kunne man forestille sig, at der var en sang eller noget musik, der kunne hjælpe på dit humør? Altså for at komme i bedre humør, lave noget festligt og sådan noget. For eksempel være med i noget skjult kamera i en reklamefilm for Ota Solgryn, der har lavet nogle nye mysli-produkter, som du får en smagsprøve med hjem af. Det kunne hjælpe på humøret. Men jeg har hele tiden været i godt humør. Der er nogle kameraer der også, så du kan smile derovre. Ja, Solgryn har leveret godt morgenhumør til danskerne i mere end 100 år. Og det ser ud til at virke. Og nu er der 2 nye solstråler at stå op til.